Hvis vi i landbruget fortsat skal have en plads i samfundet, er det nødvendigt, at vi fremstår både professionelle og ansvarlige. Vi må være bevidste om vores ansvar og være bevidste om det kredsløb, vi arbejder med. Det er for alle husdyrhold uundgåeligt, jævnligt at skulle håndtere døde dyr, og det er vigtigt, at alle er bevidste om, at det er en vigtig ressource, som vi kan recirkulere. Vi kan være stolte over, at vi på en bæredygtig måde recirkulerer vores reststrømme i husdyrbruget. Men det er vigtigt, at vi respekterer vores nærmiljø og håndterer de døde dyr sikkert og diskret. Derfor anbefaler vi, at du placerer din afhændingsplads diskret, men med gode tilkørselsforhold for lastbilen. Vi ser her en afhændingsplads, hvor en landmand har gjort en indsats, men hvor det desværre viser sig, at afhændingspladsen har en del fejl og mangler, hvilket er ærgerligt, for der er brugt både tid og energi på at lave en afhændingsplads. Derfor vil vi påpege ting, der med fordel kunne være gjort anderledes. Den er afskærmet på 3 sider og indrettet med en fast bund med spalter, hvor der er kadaverkapper til at lægge over dyrene. Her på den her side kan I se, at der er nogle rigtig fine tilkørselsforhold. En rigtig god vej, som sagtens kan bære en lastbil op til 40 tons. Selvom vi principielt har en rigtig fin afhændingsplads bag mig her, er der alligevel nogle ting, jeg lige vil påpege, der kunne gøres lidt anderledes. Eksempelvis har vi her placeret et redskab, markredskab, som egentlig holder i vejen her på vendepladsen. Selve afhændingspladsen er omkranset af en afskærmning, som her er lige lovlig høj. Afskærmningen over lastbilen må maks være 1,40 meter høj, og det er vigtigt for, at chaufføren kan orientere sig, når han arbejder med kranen, at den ikke er højere end 1,40 meter. Herudover er der nogle ting, der også helst skulle forbedres. Eksempelvis spaltebunden er i princippet ganske fin, men spalterne vender forkert i det her tilfælde. Bruger du betonspalter, skal du sikre dig, at de er fastgjorte og placeret parallelt med lastbilen i lastposition. Derfor anbefaler vi, at dyrene placeres på et drænet, fast underlag, som eksempelvis disse betonspalter. Over på den anden side kan man se en smågriscontainer opstillet her. Den burde stå en lille halv meter fra skærmen. Det vil gøre det nemmere for chaufføren at få fat i den. En ting, man lige skal være rigtig meget opmærksom på, er det faktum, at kranens klo kun kan vippe. Den kan ikke rotere. Og det er rigtig vigtigt i forhold til, hvordan dyrene bliver placeret herinde på afhændingspladsen. De skal ligge vinkelret på lastbilen på tværs af spalterne. Det er en rigtig god idé at tage lidt hensyn til den chauffør, der kommer og henter dine dyr. Derfor er det yderst vigtigt at holde pladsen ren og ryddelig. Sørg for, at dyrene placeres på afhændingspladsen, ikke smides. Sørg for, at dyrene vender korrekt, det vil sige på tværs af spalterne, vinkelret på lastbilen. Sørg for, at dit materiel er intakt og funktionsdygtig. Og endelig, sørg altid for, at dine dyr er så friske som muligt. At dyrene er friske er særdeles vigtigt, da vi skal huske, at chaufføren har dyrene liggende i containeren hele arbejdsdagen. Så hver gang han åbner lugen, må han døje med dagens lugt. Det er ikke kun for dine naboers og chaufførens skyld, du bør placere din afhændingsplads diskret, men i lige så høj grad for dig og dine medarbejderes skyld. Spørg dig selv, er døde dyr det første, du vil passere på vejen til din arbejdsplads? En gennemtænkt afhændingsplads sender et positivt signal om dit arbejdsmiljø.